Hej. Jeg bliver ringet op af en kirurg, der gerne vil have mig til at tilse en lille dreng på 6 år. Jeg hedder Mikkel, og jeg er narkoslægen. Hej. Som du ser sød. Jeg vil operere i morgen. Ja. Hvor meget skal jeg gerne operere? Jeez. Jogger, kan du godt lide ost? Så provokerer det. Så var han ikke kommet tæt på ham. I så flyver han ind. Så er der bare marmelade hele grøderen. Han er lidt betuttet ved at være indlagt, men er egentlig ret tryg. Og i nogle trykker. Nej, giv mig ost.